Affirmative. Og toget, Kellen. Ja, lad os tage toget. Det er længe siden, jeg tager toget. Efter folk er begyndt at gå efter loadout, så er toget bare lige, så ligegyldigt. Hvad er det? Ja. Let's go. Altså, det er fint nok at starte med et godt våben. Slik det. Der er nogen foran os. Enemy soldier incoming. Target set up. Get to work. Marking enemy. Ah, ramte ham der. Finder lige våben hernede. Enemy UAV overhead. Det er mig, der tager. Positive ID on the bounty target. Eliminate. Der kommer nogen. Er de ovenpå? Kører jeg ikke høre. Jeg kan bare høre dem på den anden side af væggen. Nej, nej, det er, nej, det tror jeg ikke så. Jeg ved selvfølgelig ikke, om de er gået ind. Jeg har shotgun og to skud. Det er lidt problematisk. Jeg tror, de er omgået. Ja. Okay. Der er en triple play der. Har det airstrike. Case de er på taget. Ej, nej, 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 nej. Åh, den begyndte lige at lave grafikfejl. Okay. Ej, jeg har sådan en sniper 5, der er forfærdelig. Irriterende scope på. Bad scope. Det er bedre end en F-tak. Only slightly. Nå. Skal vi lige kigge op på taget, eller hvad skal vi gøre her? Eller skal vi gå over i et andet hus og kaste os over? Nej. Your team is in the safe zone. Come on. Du kan ikke være bilen. Det var ret tæt på den der. Skal vi lige komme op på taget? Ja. Contract failed. Time's expired. Herovre.
Ja, der er ballade derovre. Hostile UAV in the area. Airstrike in the AO. Så er der bare ragdoll physics for alle pengene. Så nice ud. Men hvad så? Er der en tilbage så? Ja. Skal vi køre og rydde op? Det kan vi godt. Har du noget SMG eller sådan noget? Nej, jeg har en 56. Oj! Til bagsiden, eller hvad gør vi? Ja. Jeg smider mortar på taget, og så løber vi ind. Så kan han ikke høre det. Skal vi bare ind nu? Gå. Ej, jeg blev skudt efter mig, da jeg løb ind. Ja. Der er miner her. Kravler. Jeg hører nogen, de er på højre side af mig. Kast granater. Oh. Ja, de er herinde. Udenfor. Ej, seriøst? Der er en mere, ikke? Jeg kravler ind på toilettet. Ej! Ej, shit, Kenneth. Jeg fatter heller ikke, hvordan helvede kan han skyde mig, når han kaster sig. Giv mig lige ro. Shhh. Ja, ja. Jeg ser, om du kommer ud af gulag, eller så tager jeg nogle ting med til dig. You're the last one on your squad. Finish the job. Right. All right. Oh. Your squad mate has failed. They are returning to base. Fuck it. Jeg kom. Loadout drop headed your way. Skal lige finde den nærmeste bay. Got loot here. Eller den derovre. Åh, det er langt væk. Den er i Altirim Pass, mener der er tættest. Ja, eller så den der er smartest måske. Eller så helt derude. Ja, der er ham der Most Wanted svømmer ind mod dig. Åh, for helvede. Ja, han er i båd. Lidt farligt det her, men jeg kan også lige køre igennem lufthavnen her.
Jeg hopper bare ned op i tårnet. Ja, få et eller andet højde på. Ja. Hvis der er clear, så kan vi så kan du få et våben på bystation, jeg har penge nok. Jeg er helt op på tårnet. Okay. Der er låst her. Jeg kan ikke lige se, hvor jeg kommer op henne. Nej, jeg prøver bare at tage zip-vejen ned her. Ja, jeg kan ikke lige finde ud af, hvordan jeg kommer ned til dig. Men bare kom ned, kender det... Jamen, jeg er på vej. Nå, okay. Super. Jeg har en triplate her til dig. Får du lige mine penge her. Så du kan få et åben herovre. To våben, du kan jo både købe med en og et mere cash tilbage. Jamen, jeg kan ikke se dem. Kan du købe mig en APK så? Ja. Bare gå over og købe en... Ikke plates, men det var dem, jeg havde. Nå. Nu gav jeg dig alle mine. Anyway, prøv lige at se, om du kan købe en APK. Det kunne du godt. Okay, ja. Så er vi good. Ej, hvordan skinner, mand. bum bum bum. Hvad gør vi lige her? Kan vi komme op igen? Ja, op på taget. Er der zipwires et eller andet sted? Ja, herovre. Åh, men der er jo låst. Oh, der kommer nogen ned. Der er også en, der sniper. Okay, shit. Der er låst. Nå, der. Jeg ser den. Lad os prøve at komme op. Jeg har en platebox, vi kan smide, når vi kommer på taget. Ja, hvor er penge, og det er der, de løber rundt. Der er lige en her, jeg kan bære, hvis du har flere. Åh, det er uden for zonen. Fedt. Så skal vi... Vi kan også svæve ned til en af de der huse der. Vi kan også svæve derovre. På taget? Ja, men jeg skal bare lige se kortet. Og vi kommer til at slutte inden omkring Rekdar. Det er sikkert det der dumme midtpunkt der. Ja. Vil du så ikke hellere over vejen, hvis det er det derovre? Jo. Skal vi starte med at flyve derovre? Ja. Lad os gøre det. Ja, lad os gå. 3, 2, 1. Har du hoppet ned? Hostile UAV in the area. Kom op til det næste hus. Ja. Gas is closing in. Der er en helikopter. Skal lidt distraction her. Your team made it to the safe zone. Vi vil måske gerne i virkeligheden over på det tag der. Jeg kan godt lige bruge sådan en armorkasse lige nu. Der er noget op på tog. Ja.
Ja, du har også noget derovre. Ja, det gør jeg. Det er lige så godt, at vi bare skal blive ved med at bevæge os. Sådan over til næste compound, derovre. Ja. Ja, der er en. Jeg ser ham. Han er på den lidt længst væk. Han står lige på hjørnet. Ja, oh, lige her! Lige på os! Wow, mand! Løb ud bag. Oh, shit, oh. What the hell? Hvor blev han af? Jo, hvis han har kastet om på sig selv. Skal vi komme ud her bagved? Og så løbe rundt om? Ja. Kan vi lige nå? Der er skyderi derovre. Jeg kaster lige mortar på dem. De kigger på os. Åh, oh, shit! Han fik mig sgu! Åh. Jeg er nede, kender jeg. Nu er der. Ej, jeg får det hele i hovedet. Kom så, kom så, kom så! Jeg skal lige over det her et par plads. Du er tæt på, ja. Var det ikke ham? Ej, hey, der er en, der skyder efter mig! Oj! Har du gasmaske? Ellers så tag det lige hurtigt her. Lige på sådan er der til venstre. Lad os løbe venstre om. Let's go, buddy. Bare se, hvor langt vi kan komme her. Der kommer en lastbil. Nå, fuck ham. Jeg skal bare løbe videre. De må være hoppet ud. Det må være derovre. Ja, her! Lige foran os! Det er ikke teamwipe. Kommer ind her, venstre om! Åh, shit. Lad os komme væk. Jeg står virkelig dumt her. Vi kan rende nedenom. Eller ja. Skal vi holde high ground? Ej, den her tidspunkt, der tror jeg bare, det er okay. Jeg smider lige en ammo-kasse foran os. Så har jeg smokes nu mere. Ja, ja. Har sådan en åndssvage. Skal vi svømme over på kajen? Skal vi svømme over på kajen? Ja, vi da. Jeg ved ikke, men vi kommer til at komme ind i et dumt sted, uanset hvad vi gør. Ja, vi har lidt tid nu. Bare fortsæt. Jo, oh, der var sgu et self arrive. Sådan. Hvad gør vi lige her? Der hvor bag kanten er. Ja, så lad os komme så langt så, som vi kan. Vi kravler bag det her. Og du løber. Ja. Det er bare, vi løber ud, det åbner. Ja, nu. Nå, der skal man af. Der skal man af. Så der er brandstationen. Eller hvad? Er den ikke udenfor? Den er udenfor. Jamen, det kommer indenfor, kender. Nå, nej, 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 nej. Det trækker. Ja, okay, den ligger lige præcis udenfor.
Så tager jeg et længere hus, længere opad. Skal vi? Ja, jeg står bare lige og kigger ved kort. Jamen, den ligger lige præcis udenfor. Oh my god, man. Nå. Der er ikke noget at gøre. Vi holder os i kanten, eller er det bare lige ind? Ja, vi kan forsøge. Vi kommer nok bare til at møde den anden, dem der har trukket over på den anden cirkel nu, ikke? Burde få noget højde på her. Jeg kan ikke lide, vi er nede i det her dale. Ja, jeg har to. Tag dem med. Godt tænke mig at få lidt højde på her. Lad os komme hurtigt rundt. Nu lukker cirklen. Ej, det hus der, der er sikkert nogen. Har du en fænding eller et eller andet? Jeg har en fænding. Skal vi blæse gennem ruden og så bare prøve at se, om der er nogen? Ja. Eller. Jeg lukker dem. Ja. Precision airstrike. Nice. Cirklen kommer. Vi kommer hen til væggene herover. Ja, let's go. Jeg holder øje med venstre. Det er jo uden for zonen det her, desværre. Ej, der er langt! Fuck, man! Åh, oh, this is bad. Vi er herovre. Så skal vi komme derover. Ja. Over til bjergkæden. Ja, lad os gøre det. Jeg har smokes. Har du smokes? Nej, jeg har kun sådan en svag heartbeat sensor. Jeg kan høre noget spring i luften til højre for os. Ja, der er smokes derovre. Vi er oppe på bjerget. Ja. Ja. Der ligger nogen på taget. Der! Der! Kom op til mig, hvis der. Ja, jeg kommer op til dig. Jamen, vi kan rende venstre om her, så er vi inde i cirklen. Ja, lad os gøre det. Så skal vi bare dække bag os. Det er lige heromme. Vi har det åbne areal her, der burde vi kunne pølle folk, hvis de kommer. Ja, jeg holder øje bagud. Det gør jeg også. Der er mere smoke i gang. Det er godt, hvad de ved, hvor jeg er nu. Advise you move to the safe zone now. Kom her, Kenneth! En ned. Kom ikke, ikke team wipe. Ej, jeg kaster den langt væk. Hvorfor fanden gør jeg det? Kom, lad os fortsætte venstre. Der er et blåt hus i hvert fald, vi kan gå ind i, hvis der ikke er nogen. Hernede! Modtaget. Åh, oh, shit, skyd. Vi skal ind i et hus nu. Smoke kommer. Det blå hus. Ja. Følg smoken. Lad os gå. Bare shotgun over, hvis der er nogen. Lad os gå. Er du klar? Ja. Airstrike. Kommer en ammo-kasse her. Der er en airstrike. Ja, jeg kommer. Thank you. Du har ikke noget armor-kasse eller noget, vel? Nej. Jo, nej, jeg har plates, undskyld. Plates-kasse? Ja, det er faktisk det, jeg mener. Det er lige ude foran døren, det her.
Jeg sidder lige bag dig. Der der man sig. Oh! LOL! BRRRRT! Jeg har sigtet på den blå dør herovre. I would name back. Ja. We are gonna go left here, right? A couple of smokes here. De er lige herude ved os. Oh, de kommer over til os. Kom her! Bagvinduet! Bagvinduet! Get it, get it, get it. Come on to me. Der kommer nogen her. Jeg skal lige arme op. De er langt væk. Oh, cirkel. Ja. Jeg hopper ned her, så vi har bakken. Ja, de er derovre. Har du en strike? Airstrike? Ja. Prøv at pege på dem. Jamen, de er over der, hvor jeg pengede noget over ved det blå hus. Men de er nok rykket videre. Kom, lad os komme højere om her. Ja, højere om. Prøv, der er kun en tilbage. Der er en tilbage, siger Maria. Jeg kan ikke se jer. Oh. Her, til venstre for os. Venstre for os. Sådan, get it! Godt arbejde, ven. Ja, undskyld, jeg lige sacrificed, for jeg var over at kigge der, hvor han kom op. Ja, det er okay. Det er okay, jeg havde lige airstrikket huset, for jeg troede, det var der, han var. Og så vender jeg mig om, lige som airstriken bliver sat. Så står han til venstre for mig. Nice. Og den, nej, der er warm-up. Der var en warm-up. Supplier. Det passer også med, at jeg var død. Ja. Yeah. Nej, jeg skynder mig lige at... hvor mange fik vi? 11? Sådan. Nice. Meget ligeligt i damage. Fedt. Jeg tager lige en hurtig smøg, mens den loader den næste.